Ja. What? Jeg troede ikke natten ville gøre så hurtigt. Og nu kommer der lidt af... hvad? Lidt af... hvad er det hedder? Der var en, der ramte... robot! Der var en, der ramte mig lige i skallen. Og det værste er, jeg er skadet i det her. Nej, jeg tror lige, det var en biler. Hold on. Nej. To keep the broken comments safe, please rent and cast.